Dette er ABC Morgen med Jørgen og Kim. Hej Katrine. Hej. Har du fået forberedt dig? Det tror jeg nok, jeg har. Startede du med at brænde kjolen? Nej, det gjorde jeg ikke. Det har jeg fået nogle andre til. Okay, eller, nej, det gjorde jeg ikke. Men jeg har valgt noget andet tøj til på fredag. Men nu er det jo dansk den her gang, eller i hvert fald musik fra danske kunstnere. Ja. Og Sabia, The Second You Sleep. Er det dejligt. Ja, men det var sådan et nummer med masser af følelser i. Og ja, nemlig. Jeg skulle være moden, så jeg skulle vise noget inderlighed, og jeg skulle vise, at jeg kunne synge godt gang, og jeg turde det. Så det gør jeg nu. Hvordan har valget foretaget den her gang? Har du bestemt, har Cutfather, eller er I blevet enige om det, eller hvordan? Det er igen Cut, der har bestemt, hvad jeg skal synge. Så det må være hans bud igen, ikke? Okay. Men jeg er tilfreds. Det er dejligt at finde nummer, som sangteknisk er svært at synge. Så at det viser, at jeg kan mange ting med min stemme. Og så bliver jeg udfordret, og det gør, at det er faktisk ret godt, synes jeg. Det er fedt at synge det. Så det bliver lidt mere afdæmpet, men det bliver lidt mere personligt? Det gør det, ja. Helt klart. Okay. I forhold til sidste uge og første live show og sådan noget, ser du dig selv lidt som en underdog i øjeblikket, eller hvordan? Ved du hvad, det gør jeg faktisk ikke. Hvis ikke, at jeg selv skulle tro på det, hvem skulle så, ikke? Nej. Nej, der er rigtig mange før mig, der også har været i farezonen. Altså sådan som Anne Louise sidste år var også i farezonen og kom til at stå i finalen, så nej, det gør jeg ikke. Altså jeg fyrer den af, og så gør jeg det, som jeg synes er bedst, og så længe jeg selv er tilfreds, så er det fint. Det er det vigtigste. Ja, man ret at høre så, at se. Så jeg glæder mig rent. Nej, der er ikke sket noget med selvtilliden. Den er der stadigvæk. Fantastisk. Så, ja. Hvordan er stemningen ellers i X-Factor-lejren? For jeg synes, at jeg har luret en lille smule, at der er sådan lidt indbyrdes sjov og ballade og sådan noget. Nu så jeg, at du skrev i går, at du skulle på aftenshowet, hvorefter Line så går ind og skriver, ja, det med dig fedt nok, øv. Ja, men altså, Line og vi bor jo sammen. Det var også lidt internt, men ja, vi har det faktisk rigtig fint med hinanden, og vi hygger os, og vi møder på forskellige tidspunkter, men om aftenen, der sidder vi op længe, snakker og pjatter, og det er rigtig, rigtig hyggeligt. Ja. Jamen, når du bor sammen med, det er jo i praktisk talt en konkurrent, altså når sidder I alligevel og hjælper hinanden en lille smule og sådan kommenterer. Ja, det gør vi helt klart. Altså, vi indspiller jo alle sammen vores sange, og vi lytter jo til hinanden og kommer med feedback, altså, så jo, det gør vi helt klart. Altså, vi hjælper jo hinanden. Vi er konkurrenter, men vi mere venner end konkurrenter, vil jeg sige. Ja. Altså, når vi går på fredag aften, så er vi konkurrenter, og når vi går af scenen igen, så er vi venner. Og så synes jeg også, det skal være. Godt at høre, og vi glæder os da rigtig meget til at se, hvordan det hele kommer til at forløbe i aften. Sabia, The Second You Sleep. Ja. KA til 12.12, som vi plejer at sige. Præcis. Hvad er du mest til, Jørgen, hvis vi lige skal slutte af her? Fordi at jeg har set, DR har offentliggjort, at man kan få lov til at stemme på, hvad det skal blive i næste uge. Mashup, One Hit Wonders eller New York 80'er? 100% mashup. Jeg håber, folk ved, hvad det er. Fordi jeg er bange for, at folk ikke ved, hvad mashup er. Men det er jo to sange, som sådan ligesom bliver mashet op, så bliver blandet sammen. Jeg tror faktisk, vores lytter er ikke i tvivl om, hvad det er, fordi vi plejer faktisk her hver fredag morgen at spille en fredagsmash for folk. Sådan. Så de er godt informeret om, hvad det er. De er informeret, hvad det er, men det tror jeg ikke, der er så mange andre, der er. Så jeg håber, stem mashup, siger, det skal nok blive godt. Man kan se mere på X-Factor-siden på DR's hjemmeside, selvfølgelig. Katrine, endnu en gang tusind tak, fordi at vi kunne snakke med dig, og vi krydser fingre og stemmer på dig i aften, selvfølgelig. Ja, husk det. Nu har jeg brug for de stemmer der. Ja, men det er også det. 100%. Det er jo godt. Tak for det, Katrine. Hej. Hej.